Lige inden foredraget om rejsen igennem dødsriget vil jeg gerne sige, at lydkvaliteten bliver bedre efter 12 minutter. Vær så god. Ja, så vil jeg gerne sige velkommen til dette foredrag i dag, onsdag den 1. august 2016. Så er onsdag. Ja, jeg vil gerne byde velkommen til dagens foredrag, mandag den 1. august 2016. Ugetemaet er reinkarnation, og er der en højere retfærdighed. Og i den forbindelse skal jeg tale om den rolle, som døden spiller i den forbindelse. I forbindelse med reinkarnationen, så har vi jo altså også rejsen gennem dødsriget. Jeg synes, det er lettere at forklare det, efter at vi har fået computer og mobiltelefoner. For når man har brugt sin computer og sin mobiltelefon gennem længere tid, så skal den lades op. Det kan folk forstå. Ja, hvis vi så bruger vores fysiske krop og lever i den fysiske verden gennem længere tid, så skal batterierne også blive. Så skal batterierne også lades op. Det er jo så en af de helt store roller, som døden spiller i forbindelse med reinkarnationen. Det er, at under døden, der får vi ladet vores livskraftbatterier op. Og døden spiller også en anden vigtig rolle, og det er, at vi træner og opøver brugen af vores åndelige legemer. I livets bog bind 2, det hedder kosmisk kemi, der omhandler kosmisk kemi, der taler Martinus om, at når planten blomstrer, når planten er grøn og lever her på det fysiske plan, så er den ubevidst i det, der sker på det fysiske plan. Den har sin dagsbevidsthed på det åndelige plan. Men den optræner sit tyngdelegeme, den optræner sin evne til at opleve i den fysiske verden. Den er ved at optræne sit tyngdelegeme til at blive bæredygtig for bevidstheden. Og der taler Martinus altså om, at når vi er i natbevidstheden, så optræner vi vores underbevidsthedslemmer, som senere hen skal bære dagsbevidstheden. Martinus har skrevet to små hovedværker om døden, og det mest kendte, det er måske den lille bog, den er også udgivet som artikel, og den hedder Gennem og dødens port. Jeg tror eventuelt lige, at jeg vil bede om at få skruet lidt ned for lyden, fordi jeg kan høre mig selv, og det er ikke så rart. Ja, det rummer lidt. Det er rart og fri for at høre på sig selv. Et af de der små hovedværker, det er artiklen Gennem dødens port, og den er trykt som en lille bog på svensk. Den har været genoptrykt i Kosmos flere gange. Og den anden, det er bog nummer 25, som hedder Vejen til Paradis. Og det er sådan en lille hovedværk omkring døden. Mærkeligt nok skriver Martinus næsten ingenting om jordmenneskens rejse gennem dødsriget i livets bog. Men han skriver rigtig meget om, hvad vi oplever i spiralkredsløbet i de åndelige verdener. Og jeg kan lige parentes nævne lidt morsomt måske, at Vejen til Paradis blev oversat til serbisk, og den nu afdøde serbiske oversætter synes måske, at det var en lidt kedelig titel, eller en lidt religiøs titel, så han valgte i stedet for en hollywood titel. Herfra og til evighed. Så man kan hollywood titel. Men det var jo 10 år inden vi opdagede det inde på Martinus Institut, og vi kunne jo ikke læse serbisk. Men mærkeligt nok har Martinus skrevet mange artikler om døden, og han har holdt mange foredrag om døden. Og i maj sidste år, 2015, så udgav Martinus Institut de sidste 23 af Martinus' symboler. Martinus har tegnet 100 symboler, og så i den sjette symbol på det evige verdensbillede bog 6, der blev altså symbolerne nummer 78-100 udgivet. Og denne nye symbolbog, 6. symbolbog, er faktisk også et lille hovedværk om døden. Martinus har nemlig tegnet tre symboler over rejsen gennem dødsriget.
Og de hedder gendøden 1, gendøden 2 og gendøden 3. Og dem nåede han ikke at få skrevet en forklaring til. Der er altså ikke en skriftlig forklaring til disse symboler. Men han har holdt nogle foredrag, hvor han har forklaret disse symboler. Og de er blevet optaget på bånd. Og på basis af de båndoptagelser har vi så kunnet udgive symbolerne i 6. symbolbog. Og jeg vil gerne gennemgå nogle af de symboler i dag. Jeg synes, at man bliver bombarderet med reklamer på nettet og i aviserne om udlandsrejser. Nu rejser danskerne meget ud, fordi det er regnvejr, og der er rigtig mange gode tilbud. Men jeg vil altså gerne her gøre reklame for rejsen gennem dødsriget. Og jeg vil mene, at dette rejsebyrå, det overgår alle andre jordiske rejsebyråer. For eksempel flybilletten 0 kroner, hotelophold 0 kroner, morgenmad 0 kroner, aftensmad 0 kroner, der er fri druk i baren, der er fuld rejseforsikring 0 kroner, der er livsforsikring 0 kroner, og man er sikret et hjemsendelsesgebyr, eller der er en hjemsendelsesgaranti, 0, hjemsendelsesgaranti 0 kroner. Så jeg kan virkelig anbefale denne rejse gennem dødsriget. Og formålet med mit foredrag her, det er altså faktisk at gøre reklame for døden. Jeg ved godt, nogle gange så lyder jeg lidt af lidt jysk tungsind. Og så en gang, så ville jeg holde en foredrag, og det skulle simpelthen bare hedde glæden ved at dø. Men det var der nogen, der synes, det var lidt trist. Så blev vi enige om at lave et weekendkursus. Så kunne den anden kursus hedde at tage sig af glæden ved at leve, og så tog jeg mig af den anden afdeling, glæden ved at dø. I foredrag siger Martinus, at materialisten, som vi kender det i vore dage, skal lære at se på døden som en ven. Det synes jeg er meget interessant for mig. Mange ser jo på døden med ret. Og de mennesker, som har arbejdet meget med døden og døende mennesker, jeg har blandt andet i gamle dage læst en del af Elisabeth Kübler-Ross. Jeg kan ikke huske, hun kom fra Østrig eller Schweiz. Hun er tysktalende, hun flyttede til USA, hun arbejdede meget med døende, både børn med kræft og voksne med kræft, og også forældre, der havde børn, der var døende, og børn, der havde forældre, der var døende. Og det var meget interessant at læse, hvad hun kom frem til i sin forskning. Og en af de meget interessante ting, det var, at nogle gange så kunne folk ikke dø. De blev ved med at leve flere måneder efter, at lægerne havde sagt, at de burde have været døde, eller ville have været døde. Og hun fandt ud af, at det skyldes, der var nogle mennesker, man kunne ikke tilgive dem. Især hvis det var nogle nære familiemedlemmer, man havde udestående. Det var noget, der ikke var tilgivet. Og så prøvede hun en gang imellem at få foranstaltet et møde, hvor parterne kunne blive forsonet. Hvorefter den syge person ganske kort tid efter døde med glæde eller med harmoni i sindet. Og det er jo det, der drejer sig om at få det udryddet. Så jeg vil næsten også tro, at når folk nogle gange har et meget, meget langt ophold i sygesengen, så kan det måske være, at de er meget bange for at dø, og de har noget, som de ikke har fået forløst, noget de ikke har givet til, de ikke er blevet længere. Og i gamle dage sagde man jo, at indianerne, de kunne selv mærke, at nu er tiden inde til at dø, og så gik de ud i skoven for at dø. Jeg ved ikke, om jeg ser filmen med Dustin Hoffman, En god dag at dø. Han lader sig også ud i skoven for at dø. Så begyndte det at regne, så så afviser han igen. Og i filmen, så blev han 117 år gammel. Og jeg ved ikke, om det er Elisabeth Kübler-Ross eller de andre, men de mennesker, der arbejder med døende mennesker, oplever til, at den første reaktion, lad os nu sige, der er en person, der får en kræftdiagnose. Og det kan være, at lægen siger, at det der er 2 år tilbage. Og så bliver folk jo ham, der er rædsel, altså når man bliver stillet overfor, at man skal dø. Den første reaktion, det er rædsel. Man er bange, man er skrækslagen, man er helt ude af det. Og en anden fase, man har fundet ud af, det er vreden. Altså næste stadium, så bliver man vred,
Man er irriteret, man er gal over, at man skal dø. Man kan ikke acceptere det. Og så kommer der et tredje stadium, hvor man begynder at forhandle. Så vil det være, at man siger, jamen altså, hvis jeg nu holder op med at drikke kaffe og holder op med at skælde ud på mine børn og min ægtefælle, så vil jeg til gengæld gerne blive rask. Eller man ligesom begynder at forhandle og komme med forslag om, hvad man kan ændre for til gengæld at blive rask. Men det sidste stadium, det er jo der, hvor man accepterer, at man skal dø. Og så kan man måske gøre det med fred i sindet. Jeg får lige lyst til at fortælle en lille episode, jeg oplevede engang. Jeg havde været til foredrag i Jørgen Martins Institut, og så skulle vi ud at spise bagefter. Og så var der nogen, der kørte i bil ind til centrum. Og til sidst, der stod jeg tilbage, men det var en mere, som havde en bil. Jeg kendte hende ikke, hun ville gerne køre. Jeg satte hun i bilen, og så... Ups! Så kørte hun over kantstenen. Ja, sagde hun, jeg ser ikke så godt i mørke, fordi jeg har en hjernetumor. Nå, men jeg bad lidt til de højere magter om, at det skulle gå. Jeg har jo hørt historien om, at Martinus, da han var i Egypten, var han ude at køre i en jeep ude i ørkenen, der var en grusvej, markvej. Og det var, han kørte så stærkt i den her jeep, så de andre bilen blev jo helt nervøse over, at han kørte i så høj fart på så dårlig en vej. Men så fortæller Martinus, at han så, at der var en kæmpe stor blå skytsengel, der svævede foran bilen. Og så faldt Martinus til ro, så vidste han, der ville ikke ske nogen ulykke, det skulle nok gå. Nå, men jeg hed jo også Ole Klogesen, så jeg skulle jo kloge mig på, hvordan hun kunne komme af med den hjernetumor. Ja, men du skal bare bede til Gud, og du skal være glad, og du skal være taknemmelig. Og hver gang jeg kom med et godt forslag, så sagde hun, det har jeg allerede prøvet, det har jeg allerede prøvet, det har jeg allerede prøvet. Men så det sidste sagde jeg, har du også bedt om at få lov til at dø, hvis det er Guds vilje? Nej, det havde hun godt nok ikke. Og det er efterhånden næsten også blevet min egen teori, at hvis man er kræftsyg, og for alt i verden ikke vil dø, og er rædselsslagen fra at dø, det er ikke helbredende. Så jeg tror næsten, at det kan være med til at få kræften til at fortsætte, at man går rundt med den rædsel. Og derfor er det jo så også suverænt, hvis man kan sige, jeg beder om at få lov til at dø, hvis det er det bedste for mig og mine omgivelser. Jeg beder om at få lov til at dø, hvis det er Guds vilje. Og så er det også kommet op til det her fjerde stadium, hvor man accepterer døden, ikke? Og så kan det måske blive en dejlig og en vidunderlig proces, når man slapper af. Men det er jo klart, med en etlivsteori, så er det jo virkelig en kæmpe katastrofe, at man ikke kan leve mere. Og det er jo det, man skal ind på i dette evige verdensbillede at forstå. Og jeg kunne måske også lige nævne, at da 6. symbolblå bog blev udgivet i maj, der skrev jeg en artikel i Kosmos om baggrunden for udgivelsen af Livets bog, bind 6, og skrev nogle af detaljerne omkring, hvordan den blev lavet, og hvordan vi gjorde det. Og inden jeg slukker lyset, så I kan sove og komme til drømmeland, vil jeg eventuelt lige bare vise den her bog. Det er et værk, der er lavet af Erik Gerner Larsson. I årene fra 1948 til 1952, i de 4-5 år, udgav Gerner et kursus, der hed Kursus i Martinus Åndsvidenskab. Og der var 6 kurser, og de blev bundet ind i 6 tynde bind, og der er også nogen, der har bundet dem ind 3 og 3. Og da Martinus var færdig med Livets bog som 70-årig i 1960, der havde han kun publiceret 12 symboler i Livets bog. Og derefter gik han i gang med at skrive symbolbøgerne, det evige verdensbillede. Men allerede inden Martinus havde udgivet sine egne symboler, så havde Gerner udgivet symbolerne. Og i 1952 kom så det sidste værk af Gerners symbolbøger, Kursus i Martinus Åndsvidenskab. Og her ser I så symbol nummer 31, som hedder Gennem døden 2. Og det er måske heldigt nok, fordi Gerner giver en kort forklaring til det. Men Martinus fik faktisk ikke lavet en skriftlig forklaring til det. Men med hensyn til de efterladte symboler, så ville Martinus absolut, at det var ingen andre end ham selv, der skulle forklare symbolerne. Så går man ind og ser i 6. symbolbog, ved symbol nummer 92,
så står der symbolnummer 92, gennem døden 2. Der foreligger ikke nogen båndoptagende forklaring til dette symbol, og så er resten af siden blank. Så forstår man, at der ikke er nogen forklaring til det fra Martinus side, men så har vi sat en note ind, og der står så om bag i noten, at det er forklaret i Gerners bog, og Gerner har sagt det og det om symbolet. Så får man sådan lige en lille nøgle til, hvordan det måske kan forstås. Og i forbindelse med det her rejse gennem dødsriget, så vil jeg gerne vise nogle symboler, og det kan være, at jeg kan få lidt assistance fra teknikerboksen. Og dette første symbol, det er symbol nummer 6, det er det levende væsen 1. Nå, jeg troede, det kan være, at jeg kan få sådan en strålekanon til at vise med. Ellers så vil jeg sige, altså øverst oppe, det hvide felt, X1, det er jo jeget. Og med det violette felt, så er det altså X2, det er skæbneelementet, det er overbevidstheden. Du kan ikke bruge den til at skifte billede. Nej. Men du kan bruge den til. Ja. X1, det er skaberen, det er det guddommelige noget, som eksisterer. Og X2 er bygget op af moderenergien. Og det er så til sammen, X1 og X2, det er overbevidstheden. X1, X2. Og så har Martinus en meget speciel definition af underbevidstheden, som adskiller sig fra det psykologiske. For Martinus er energiernes verden X3. Al oplevelse finder sted i X3. Al handling, al sansning foregår i X3. Og det kalder Martinus for underbevidstheden. Og denne underbevidsthed deler Martinus i to dele, dagsbevidstheden og natbevidstheden. Og vi har jo de 6 grundenergilegemer med rød farve instinktlegemet, der orange farve tyngdelegemet, der den gule farve det er følelseslegemet, grøn farve det er intelligenslegemet, blå farve det er intuitionslegemet og indigo det er hukommelseslegemet. Det er altså energiernes verden. Og vi bruger altså disse grundenergier til at opleve med her på det fysiske plan og også på det åndelige plan. Den orange ring skal symbolisere, at her har det levende væsen sin dagsbevidsthed på det fysiske plan. Og figuren inden for den orange ring, det er jo de psykiske strukturer, og korset det skal symbolisere den fuldkomne skabe evne, at jeg har i al evighed en fuldkommen evne til at bruge energierne. Om X1, X2, X3 bruger Martinus også tit udtrykkene skaberen, skabeevnen og det skabte. Væsenet her har sin dagsbevidsthed på det fysiske plan, og det oplever dagsbevidst igennem sit fysiske legeme. Og så skal vi så på det næste symbol se, hvordan man oplever på det åndelige plan, når det fysiske legeme er faldet bort. Det er jo sådan, når man er død, så holder hjertet op med at slå, der kommer ikke blod rundt, så dør alle organerne, og så dør alle cellerne. Og derved falder alle de fysiske sanser væk. Vi kan lugte og smage og se og høre, og vi kan føle. Men når vi dør, så falder de 5 sanser bort, og hele den ydre verden falder bort. Og så er det altså kun tankeverdenen tilbage. Og her har vi så symbol nummer 90, og det hedder også, som det foregående symbol, det levende væsen. Men her med eftertitlen natbevidstheden. Her ser vi et levende væsen fra det fysiske plan, som sover eller som er død. Og her har Martinus tegnet en orange ring. Nej, den er gul. Men før var den i hvert fald orange. En gul ring, det skal symbolisere, nu bæres dagsbevidstheden ikke længere af tyngdelegemet. Bevidstheden bæres ikke længere af det fysiske legeme. Så går det over på det næstmest bæredygtige grundenergilegeme. Og det er for vores vedkommende følelsen. Det, der er det store tema for os jordmennesker, det er, at vi er ved at udvikle følelse, intelligens og intuition. Men hovedsageligt vil vi under døden og under søvnen opleve igennem vores følelseslegeme.
Men vi har dog noget intelligens, hvilket gør, at vi i den åndelige verden også kan opleve noget igennem intelligenslegemet, for eksempel i visdomsriget, og vi har nok også lidt mikrointuition. Når man studerer Martinus' værker og interesserer sig for Martinus, så er man ved at udvikle sit intuitionslegems fosterkerne, som han skriver. Det lyder godt nok ikke ret meget. Det er ikke engang et intuitionsfoster, det er et intuitionsfosterkerne. Men vi er ved at udvikle det, og jo mere intuition vi får udviklet, jo mere kan vi ved hjælp af vores intuitionslegeme opleve på det åndelige plan. Men det er altså det, han kalder for natbevidstheden. Der er nogle mennesker, som har specialiseret sig i at være medier. De kan falde i trance, det kan være clairvoyante. Og den mest berømte, jeg har hørt om, det er vel Edgar Cayce, den sovende profet, som kunne gå i trance. Man stillede en båndoptager op, og han kunne fortælle en hel masse ting. Martinus har også kommenteret lidt på Uri Geller. Der kom jo en bog om Uri Geller i 1973, som Martinus læste. Og bagefter han, ja, Uri Geller, han har jo nogle vældige åndelige muskler, eller et meget udviklet astrallegeme eller følelseslegeme. Og det er jo det, han skulle bruge til disse evner. Men ellers sagde Martinus, at han følte ikke, at det hørte med til hans mission, at skrive en analyse om Uri Geller, selvom han godt kunne. Men han havde altså sådan, ligesom måske clairvoyanter og trancefolk, de har et næsten et overdrevent udviklet følelseslegeme, hvilket gør, at de her på det fysiske plan kan falde i trance eller ved clairvoyance, kan gå ind og opleve noget på det åndelige plan. Men det gælder jo om også at have udviklet intelligenslegemet og have dem lidt i balance. Jeg har ved flere lejligheder jo efter min foredrag talt med folk, som har psykiske evner og som er clairvoyante, og så prøver jeg at argumentere for, at de skal studere Martinus og læse Martinus, fordi det er så fantastisk og så interessant. Men som oftest så svarer de, nej, det synes jeg ikke, jeg behøver, for jeg får svarene fra den åndelige verden. Og det vil jo så sige, at åndelig eller kanaliseret vej får de svaret. Men det er jo ikke noget, der stimulerer intelligensen. Det er jo ikke noget, der stimulerer analyseringsevnen, og det skal vi jo alligevel igennem. Her er der ikke noget kors i midten, som det var på det foregående symbol, og hvis det ikke er på skærmen, så hænger det jo også derovre på væggen. Og vi har fundet fire eller fem forskellige foredrag, hvor Martinus har forklaret det her symbol. Og det gør han så som regel altid i forbindelse med det symbol derovre, hvor korset jo symboliserer den fuldkomne skabeevne. Men det findes ét af disse 4-5 foredrag, hvor Martinus siger, den orange ring, det betyder, at de tror på den fysiske krop. De tror, at de er identiske med den fysiske krop. Og korset betyder, at de tror på døden. For ellers er jo netop korset for mange mennesker symbolet på døden. Med kirkegården og Jesus på korset, så er det sådan et næsten trist symbol, at korset er symbolet på døden. Men Martinus er jo mester i, med sin intuition, at kunne se symbolik i alting. Martinus kan jo få træ til at symbolisere mange forskellige ting, så derfor kan han så altså også lige en enkelt gang sige, den orange ring, man tror på, man er identisk med den fysiske krop. Og hvad vil det sige at tro på døden? Det vil sige, at når man er død, så er alting borte, så bliver det fuldkommen sort. Og i modsætning til, hvis man lader korset symbolisere døden, så er jo her i midten anbragt et trekant, som jo er symbol på det evigt levende væsen. Og så vil jeg gerne vise de her tre symboler efter hinanden, som hedder gennem døden 1, og gennem døden 2, og gennem døden 3. Og efter jeg har været med til at bearbejde de her båndoptagelser om de her symboler, og hvis det passer det, Martinus skriver om døden, så vil jeg altså godt nok sige, så glæder jeg mig til at dø. Der var også en dame fra Lyngby, som var i et dansk tv-program, der vidste livet efter livet. Det handlede om nærdødsoplevelser. Og hun oplevede jo med sine egne sanser, så at sige, at hun var evig, hun var udødelig, der var en lysverden, der var en verden af kærlighed, det ville være underligt og skønt. Og hun sagde jo også, at hun ville også glæde sig til at dø. Men der var dog lige nogle ting, hun godt ville have gjort i mellemtiden. Det var ikke sådan, hun var deprimeret og gerne ville dø med det samme. Men når døden meldte sig, så skulle den være meget velkommen. Et sted siger Martinus lidt spøgefuldt,
Hvis vi vidste, hvor vidunderligt det er på det åndelige plan, så ville vi gøre selvmord med det samme for at komme over på det åndelige plan. Men som jeg skal komme ind på her, så er det altså ikke at anbefale, at man gør selvmord. Men man kunne måske blive fristet til det, hvis man vidste, hvor skønt det var. Nederst på dette symbol gennem døden 1, der ser vi altså sådan en orange ramme. Det symboliserer det fysiske plan. Og så er der så 16 forskellige felter her henover, og det symboliserer 16 forskellige mennesketyper. Og ligesom med sfinksen, så er det jo halvt dyr og halvt menneske. Vi er halvt dyr og halvt menneske. Undtagen Ole Terkelsen. Han er halvt dyr og halvt maskine. Jeg er en snakkemaskine. Når man trykker på en knap, så begynder jeg bare at snakke som en maskine. Det sorte betyder det dyriske, og det onde, og det hvide, det symboliserer det humane. Dyrene har en selvopholdelsesdrift. De kæmper for at overleve, og de nedkæmper andre dyr. Derfor får de jo også en dårlig karma. Og når den kommer tilbage, når de har følt smerten, når de har følt lidelsen, så udvikler de også medlidenhed og medfølelse. Og selvom man ikke forstår meningen med smerten eller lidelsen, så virker den alligevel. Følelseslæmet vokser, hver gang man har følt. Og har man følt smerte og lidelse, så vokser følelseslæmet automatisk. Men når man er begyndt at interessere sig for Martinus analyser, så vil man også gerne vide, hvorfor har jeg den her sygdom? Hvorfor har jeg det her problem? Og det er selvfølgelig også en fordel. Dyrene udvikler sig, uanset om de forstår det eller ej. Men Martinus siger, at det, når mennesket begynder at blive en bevidst medarbejder på sin egen skæbne, så begynder udviklingen at gå hurtigt. Og det er jo i det stadium, så vil man gerne vide, hvorfor jeg er syg, og hvad skal jeg lære af det her? Men altså, man skal ikke være så ked af det. Selvom man ikke forstår, hvorfor man er syg, og selvom man ikke forstår, hvorfor man har problemerne, så batter det noget alligevel. Følelseslæmet vokser, ligesom det også vokser hos dyrene, selvom de ikke forstår det. Her har Martinus tegnet et felt, som er et mellemtilstand. Nogle gange kalder han det for mellemtilstanden, og nogle gange kalder han det den første sfære efter døden. Det er det første område, man lever efter døden. Og alt det øverste på symbolet, det symboliserer den åndelige verden. Der er altså en mellemtilstand imellem den fysiske verden og den åndelige verden. I denne mellemtilstand, man er død, man er i den åndelige verden. Men tankerne og bevidstheden er på det fysiske plan. Man lever på det åndelige plan med fysiske forestillinger. Man bliver ved med at beskæftige sig med noget, man arbejder med på det fysiske plan. Og især i den her bog, nummer 25, Vejen til Paradis, udvikler Martinus de her to begreber. Det inhumane paradis og det humane paradis. Og det, der er symboliseret med den sorte farve og dødningehovedet og ilden der, det er det, der skal symbolisere det inhumane paradis. Martinus taler om, at lige når man er død, kan man også godt få nogle ubehagelige oplevelser. Og det vil sige, har man haft mørke, sorte, triste tanker, før man dør, så vil man blive ved med at være i den tilstand. Der er en stor fordel ved den fysiske verden. Selvom man selv er meget deprimeret, så kan solen skinne, fuglene kan synge, blomsterne kan være fine, dejlig solnedgang, man kan være sammen med dejlige, rare mennesker, man kan se gode programmer i fjernsynet. Der kan komme lys ind i et trist og et fortvivlet sind. Men når man dør, så falder den ydre verden væk. Hvad er der så tilbage? Så er det ens egne tanker. Tankerne, der før var den indre verden, bliver nu den ydre verden. Og har man kun grå, mørke, triste tanker, så kommer man til at leve i en grå og mørk og trist verden. Hvis man er materialist og er sikker på, at det første, man oplever efter døden, det er, at man ikke oplever noget. Man tror, det hele bliver et stort sort hul. Så bliver det faktisk altså også det første, man oplever. Men hvis man nu har været inde i det religiøse og tror på, at man kommer til helvede, fordi man har været en synder,
Ja, men så er det altså det, man kommer til at opleve, når man går over på det åndelige plan. Men det principielle, man skal opleve ved denne mørke, han kalder det også for skærsildzonen, skærsilden, altså en ubehagelig zone, det er, at man skal blive bevidst i sin egen bevidsthed. Og det minder lidt, nu skal jeg ikke anbefale at sætte børn i skammekrogen, men i gamle dage i skolen, så blev uartige børn stillet hen i skammekrogen. Og det kalder jeg så for skammekrogsprincippet. I moderne tider kan man måske sige, hvis der er et barn, som er helt vildt rasende, uregerligt, det bedste den voksne kunne gøre, er at gå ind i et andet rum og lade barnet være alene i et rum. Ikke det, man skal straffes og hånes ved at komme i skammekrogen, men blot det, at man bliver overladt til sin egen bevidsthed. Fordi så får man ikke nogen impuls, og man får ikke nogen inspiration til at blive mere vred. Hvis nogen svarer igen, så får man noget mere inspiration til at svare igen. Men bliver man sat alene over i sine egne tanker, så begynder man jo ligesom at blive lidt ked af det, og efterhånden, så bliver man god igen. Men i mellemtilstanden, der vil man rent faktisk komme til at leve i en mørk verden, fordi man har mørke tanker. Det kan godt være skytsengel, der vil hjælpe. Hvis det er en vred og en ond mand, der er død, så kommer der en skytsengel, der vil hjælpe. Gå væk, væk med dig. Jeg kan selv, vil selv, væk. De kan være meget vrede og vil ikke have hjælp. Men efterhånden, så begynder de at tænke, hvad er det her for en verden? Der er ingen sommer og vinter. Der er ingen nat og dag. Der er ingen spisetider. Man er bare hele tiden i sine egne tanker. Der er ikke noget til at markere tiden. Det føles som en evighed. Det kan være, at man føler, at man sidder fast i mudderet i sumpen. Der er høje klippevægge. Det er mørkt. Der er måske en anelse lys helt deroppe. Man kan ikke røre sig. Man sidder fast i mudderet. Det er sort. Og det sker ingenting. Ingenting. Man er i den samme situation hele tiden. Nogle gange kan man se, at nu bliver det der mørkt, og nu bliver det morgen. Der sker ingenting. Og så bliver de jo efterhånden bevidst i deres egen bevidsthed. De får lov at opleve konsekvensen af deres tanker. Og det er egentlig også det, der ligger i skammekrogsprincippet. Jeg tror måske også, at man kan næsten bruge det, hvis man er meget stresset. Sker der tit det, at man bliver forkølet eller får influenza, og så kommer man til at ligge i sengen. Og det, man bliver syg og kommer til at ligge i sengen, det er også sådan lidt skammekrogsprincip. Fordi kroppen råber jo om hjælp, og man stresser og stresser og stresser. Jamen, så bliver man syg, og så kommer man til at ligge i sengen. Og så får man tid til at tænke tingene igennem. Og det er jo sådan set det, man gør i skammekrogen, og også i skærsilden. Skærsilden er absolut ikke en straf. Det er en hjælp til, at mennesket kan blive bevidst i sin egen bevidsthed. Det kan blive bevidst i, hvordan det selv tænker. Og så tænker de måske, er jeg kommet til helvede? Hvad er det for noget? Hvor er jeg henne? Og så kan der så altså komme en skytsengel og hjælpe. Og i denne 6. symbolbog er der et foredrag, hvor Martinus giver et eksempel på, hvordan en skytsengel kan hjælpe. Og så siger skytsenglen til den ulykkelige sjæl, nu skal du forstå, at du er død. Du er i den åndelige verden. Og her styres alt ved hjælp af tankerne. Nu skal du se. Nu skal du se, hvad der sker. Nu prøver jeg at tænke på en blomst. Og så er der en blomst, og den kan de begge to se. Og så siger skytsenglen til den anden, nu kan du prøve at tænke på en ganske enkel ting. For eksempel en blyant. Altså, det står der ikke i symbolbogen, men en blyant. Og så vil vedkommende opdage, at der står en blyant der. Og så kan man måske prøve en gang at forestille dig, at der er et træ. Prøv en gang at forestille dig, at der er et træ. Der er himmel. Blå himmel med skyer, der er en sol, og så er det der også. Så begynder man at lære, hvordan tingene fungerer i den åndelige verden, og så kommer man efterhånden ud af den tilstand. Og Martinus taler altså om, at skytsenglene, de kan hjælpe dem af med disse mørke tanker. Han siger, at de kan bortsuggerere mørket. Al vrede, al had, al irritation, det kan skytsenglene hjælpe til med at fjerne. Og Martinus kalder det lige frem for en bevidsthedsoperation. Og han taler også om, at det er en personspaltning. Man kan simpelthen spalte mørke, vrede, dyriske tanker væk. Og han siger altså, at alt det her mørke bliver
sugereret bort. Og meget interessant, så siger han også der i 6. symbolbog, at det er jo noget, det er jo en energi. Og den energi, den kan tages ud, og den har stadigvæk menneskelig form. Og denne energi, der er taget ud, denne elektriske struktur med menneskelig form, er det, vi nogle gange kan se som spøgelser. Og Martinus forklarer altså, den åndelige verden, det er en elektrisk verden. Den åndelige verden er en elektrisk-magnetisk verden. Der er ikke vegetabilske livsenheder i den åndelige verden. Der er ikke animalske livsenheder i den åndelige verden. Den er ren elektrisk-magnetisk. Og en gang imellem bruger han også det her meget interessante udtryk, at det er en mineralsk verden. Altså elektricitet og magnetisme, når det ikke er vegetabilsk og animalsk, så må det jo være en slags mineralsk materie. Og mineraler forvitrer jo, og Martinus siger, at den energi, der bliver taget ud, den kan godt holde sig i 4, 5, måske 600 år. Men fordi den er mineralsk materie, så vil den alligevel forvitre og forsvinde efterhånden. Og det kan så være, at det er et menneske, som har haft en vane. Det har måske boet 50 år i det samme hus. Og hver aften klokken 9 gik det ud i køkkenet over knirkende gulvbrædder for at koge sig noget te og gik tilbage igen. Og det gjorde det år ud og år ind og år ud og år ind. Denne funktion er blevet en vanefunktion. Det er en fysisk vanefunktion. Og alle fysiske vaner bliver også af skytsenglene pillet ud af væsenet. Men så kan det godt forekomme, at nogen kan høre, at nu knirker det på gulvbrædderne her klokken 9 om aftenen. Og det skyldes så altså, at denne automatfunktion kører videre. Og det er Martinus' definition, så at sige, af spøgelser. Spøgelser er døde automatfunktioner. Det er ikke, der er nogle andre væsener, nyafdøde mennesker, som har en fysisk last. De er drankere, de er narkomaner, de er måske seksualmaniacs eller perverse og afsporet osv. Hvis man har nogle laster, der kun kan tilfredsstilles på det fysiske plan, så er man jo ildestet, når man er i den åndelige verden. Og netop fordi man har taget de fysiske forestillinger med sig, så kan man ikke komme ned på det fysiske plan. Og så prøver man på at besætte andre. Men det er altså nye afdøde. Og Martinus siger også i forbindelse med clairvoyance og mediumisme, folk, der kan lyve før de dør, de kan også lyve efter de dør. Så derfor er det altså ikke sikkert, at det er sandt, alt det man hører fra den åndelige verden. Og når der er nogle, der henvender sig fra den åndelige verden, så hvis de kommer igennem til et menneske, så begynder de at sige, vi har en stor mission. Jeg er broder Johannes, eller jeg er Jesus, og du skal udføre en stor mission. Vi to skal lave en stor mission sammen. Og så fortæller den her ånd vedkommende et eller andet, der er sandt, og et eller andet, der er rigtigt. Og så begynder vedkommende at tro på det. Men så efterhånden, så begynder denne ånd at få magt over personen på det fysiske plan. Det er noget helt andet end de her spøgelser. Som... Men... Det kan være, at man har fået nogle forestillinger fra det fysiske plan om, at man går til helvede. Det er altså forestillinger, som er skabt på det fysiske plan, og de bliver også taget bort. Så ved I ikke, det kan være, at man har en nabo, som man er utilfreds med, eller en ovenbo, eller sådan noget, og så dør man overfor, hvad der er skønt at slippe for vedkommende. Men så nogle år senere, så dukker vedkommende op i paradiset. Åh nej, er han nu også her? Og så er det jo ikke særlig sjovt at være i paradiset, når den ubehagelige nabo også dukker op. Nu skulle det jo lige være så godt. Men skytsenglene har suggereret det væk. Alle de uoverensstemmelser, der har været, det er væk. Man kan overhovedet ikke huske det. Og man går ind i den åndelige verden med en reduceret bevidsthed. Man går ind med det lys, man har. Og så er det jo nogen, der går ind med en mere eller mindre reduceret bevidsthed. Men det er jo dejligt at vide, at der er kun det gode tilbage, og derfor passer det også, at løven og lammet kan ligge side om side i paradiset. Men interessant nok er det så, at hvis nu virkelig man har været en god troende og kristen, man har bedt til Gud hver dag, og man har været næstekærlig, og man er sikker på, at man kommer til paradiset. Man kommer til Gud, der sidder på sin trone, og Helligånden til venstre, for og til højre for har vi Jesus, og der er engle, der spiller på harpe, og der er salmesang, og også altså, som sagt engle med vinger, så
er det det, man kommer til at opleve. Men det er jo også religiøse forestillinger, som man har lært i religionstimerne. Det er ikke sådan, det er på det åndelige plan. Så det skal også suggereres væk. Og så kommer noget helt fantastisk. Det er, at alle fysiske vaner og funktioner skal suggereres væk. I den åndelige verden er der ikke noget fast. Der er der ikke noget fast grund og underlag. I et foredrag siger Martinus, i den åndelige verden har man ikke brug for hænder og fødder. Kan I forestille jer en verden, hvor I ikke har brug for hænder og fødder? Kan I forestille jer, at I er i en verden, hvor I ikke skal sove? Der er ikke morgen, middag, aften. Når jeg tænker på mit eget liv, så er det virkelig sat i rammer af, at nu skal jeg i seng og sove, og så skal jeg op, og så skal jeg have morgenmad, og så skal jeg lave noget, og så skal jeg have middagsmad, og så skal jeg lave noget, og skal have aftensmad, og skal til fjernsyn, og så skal jeg sove. Og nu er det nat, og nu er det dag, og nu er det vinter og forår og sommer. Og det er jo noget, der virkelig markerer tiden. Alt det er fuldstændig væk. Der er også nogle medier, der har fortalt, der er blevet spurgt om, hvordan ser det ud på det åndelige plan. Væsenerne på det åndelige plan, de snakker aldrig nogensinde om, at der er et køkken. De snakker aldrig om soveværelse. De snakker aldrig om toilet. Det findes ikke på det åndelige plan. Martinus spurgte nogle gange i sit foredrag, hvis der har været en familie, der har levet i storbyen. Mand og kone, og de dør omtrent samtidig. Og de har altid drømt om at have et dejligt lille hus på landet med stokroser og bindingsværk og have og sådan. Så får de lov til at opleve det på det åndelige plan. Og så siger Martinus meget morsomt, og når de ikke tænker på huset, så forsvinder det. Men det opdager de aldrig, for hver gang de tænker på huset, så står det der. Og sådan fungerer den åndelige verden. Og man behøver heller ikke engang at have en krop på det åndelige plan. Det eneste, man har at manøvrere med, det er sine tanker. Det er altså en elektrisk verden, og der er ikke afstand. Hvis jeg vil til USA, så skal jeg rejse og flytte min krop. Hvis jeg vil snakke med en af mine gode venner, så må jeg tage ned til Holbæk. Man er nødt til at flytte sin fysiske krop. Der er ikke afstande på den åndelige plan. Der er tilstande. Jeg er meget glad for satellitter og parabol-TV. Jeg sidder tit og skifter kanal. Men som gammel fysiklærer undrer jeg mig stadigvæk over, at op på parabolen er der 500 tv-programmer. Og der går kun én kobberledning fra parabolen. Elektronerne de vælter rundt mellem hinanden i den ledning der. Man skulle da tro, at programmerne blev blandet med hinanden. Men så har man sådan en fjernkontrol. Så han får et helt chok nede i teknikken. En fjernkontrol. Hvis man så stiller den på 11.111 MHz, så får man BBC World. Hvis man stiller den på 11.118 MHz, så får man CNN News. Så man kan skifte frekvens ved hjælp af fjernkontrollen. Og sådan er det også i den åndelige verden. Man kan få lige det program, man vil. Tænker man på det menneske, så er det der. Tænker man på det land, så er man der. Alt kommer til en. Det er kun tanken, der styrer det hele, så det er en helt fantastisk verden. Et sted siger Martinus, man behøver ikke at tale på det åndelige plan. For allerede inden man får udtalt ordene, kan de andre se, hvad man vil sige, hvis man da hører til de mennesker, der tænker, før man taler. Men man kan vise sig med den skikkelse, man vil, i den kropsform, man har. Der kan man altså vise sig på forskellige vis. Og når man så har fået bortsuggereret alle fysiske forestillinger, alle fysiske vaner med at spise og drikke og sove og gå på fast underlag, man skal ligesom vende sig til en helt ny måde at leve på, så går man ind på de åndelige planer. I kan forestille jer, at det gule begynder allerede hernede, og det er så det rigtige menneskerige. Det er det første rige, man skal rejse igennem under døden. Så rejser man igennem det rigtige menneskerige, og der arbejder man typisk med skytsengelarbejde og verdensgenløsning. Og her har vi visdomsriget, intelligensriget, det er et rige, hvor man skaber. Og har man her på det fysiske plan været kreativ, man har lavet smykker og mode, man har lavet huse og veje, og man har arbejdet med forskellige skabende virksomheder. Det kan man gøre der i visdomsriget. Og de hjemmehørende i spiralkredsløbet, de kan lave intelligent design. De kan opfinde nye planteorganismer, nye dyreorganismer, nye økosystemer, nye planeter, nye atomer. Det kan man der. Og det er så den guddommelige verden.
Det er intuitionsriget. Og heroppe, så går man ind i salighedsriget. Her i disse tre planer, det rigtige menneskerige, visdomsriget og den guddommelige verden, der vekselvirker man med andre væsener i omgivelserne. Men pludselig så begynder man at føle sig træt. Sanserne sløves. Det er tit om aftenen, jeg bliver overrasket over. Jamen herre Gud, jeg er jo søvnig, jeg er træt. Det kommer bag på mig. Det er, jeg bestemmer mig ikke for. Nu vil jeg være søvnig, nu vil jeg være træt. Det er en følelse, der kommer af sig selv. Og så lægger jeg mig til at sove. Og sådan er det så også her, at dette salighedsrige, det er universets sovesal. Man går ind i sine egne erindringer, i sin egen erindringsverden. Og der kan man typisk, ifølge Martinus, imellem to fysiske liv, huske 3-4 liv tilbage. Og heroppe ser vi så med rød farve, det er instinktenergien, og det skal symbolisere fosterdannelsen. Man mindes, hvad man har lavet i den fysiske verden. Man kan se, hvor langt man er kommet, og man har måske et projekt med, at man vil være klavervirtuos, eller atomfysiker, eller balletdanser, og så kan man få lov at se, hvor langt man er kommet, og hvad man mangler. Og når nu det er så fantastisk dejligt den åndelige verden, hvorfor i alverden vil man så inkarnere igen? Hvorfor ned i den her jammerdal? Det er så træls. Men det er fordi, der findes ønsker, som kun kan opfyldes på det fysiske plan. Og så siger Martinus, der findes nogle tynde tråde, der forbinder det ene liv med det andet. De tråde, der forbinder det ene liv med det andet, det er uopfyldte ønsker, længsler og begær. Og derfor vil vi gerne tilbage. Hvis man er sulten, så er det dejligt at få noget at spise. Hvis man er tørstig, så er det vidunderligt at få noget at drikke. Hvis man er alene, er det vidunderligt at have selskab. Og sådan er det selvfølgelig også med det her. Og så vil jeg gerne vise det her omtalte symbol, som Erik Gerner Larsson publicerede. Og i mange, mange år, så kunne man som løsblad købe det der symbol på Martinus Institut. Så kunne man selvfølgelig sige, nej, så skal vi ikke udgive det, fordi der ikke er nogen skriftlig forklaring for Martinus. Men det var jo sådan set allerede blevet udgivet. Og den violette farve symboliserer moderenergien. Og den store kreds her, den symboliserer planteriget. Og figuren i midten, den er også lidt rød her, det symboliserer en plante, som er i planteriget. Og den er jo dominerende i planteriget. Orange farve, det er dyreriget, og her i midten, det er et dyr. Og her har vi så det rigtige menneskerige. Dette er et dyr eller et menneske. Og så siger Gerner, at disse figurer symboliserer levende væseners position i forhold til hinanden. I dyreriget har planten en beskeden position i forhold til selve dyret. Og går vi så herover til det rigtige menneskerige. Hovedpersonen her, det er det rigtige menneske. Men vi jordmennesker har jo en ringere position end de hjemmehørende i spiralkredsløbet. Og planterne har jo en endnu mere beskeden rolle i forhold til de hjemmehørende væsener i dette rige. Hvis vi går over til visdomsrige, det er jo et åndeligt tilværelsesplan, det er et visdomsvæsen, så ser vi jo nu her, at et jordmenneske har jo en meget beskeden rolle i forhold til visdomsvæsenet. Og det betyder, da vi har så beskeden udviklet intelligens, da vi har sådan en beskeden rolle i forhold til de hjemmehørende, er det meget begrænset, hvor meget vi kan opleve i intelligensriget eller i visdomsriget. Som sagt her, vi har en lidt beskeden rolle i forhold til de rigtige mennesker. Derfor er det også noget begrænset, hvor meget vi kan opleve i det rigtige menneskerige. Og går vi herop til den guddommelige verden, der er intuitionsriget, det er så altså et intuitionsvæsen, et guddommeligt væsen. Og der kan vi se, at her spiller mennesket jo en meget beskeden rolle i forhold til de væsener, der er hjemmehørende på det tilværelsesplan. Så når vi ikke har så meget intelligens, oplever vi lidt mindre end de hjemmehørende. Når vi har meget, meget lidt intuition, oplever vi meget, meget mindre end de hjemmehørende. Men denne kvantificering, det kan vi så se på det næste symbol. Og det synes jeg er fantastisk, symbol nummer 96, gennem døden 3, hvor Martinus forklarer, hvor lang tid vi kan være på de forskellige tilværelsesplaner.
Ligesom på symbolen 91, så symboliserer den orange farve her, at vi er på det fysiske plan. Og her har vi 7 forskellige mennesketyper, og med den violette farve har Martinus symboliseret overbevidstheden. Og så er der en grøn og en gul cirkel, der er i overbevidstheden. Det er jo det, at alle væsener har i sig 2 poler, en maskulin pol og en feminin pol, med henholdsvis grøn og gul farve. Og det er altså en udviklingsrække her henover, og yderst til venstre, der har vi det enpolede væsen, og yderst til højre, der har vi det dobbeltpolede væsen. Og så har vi denne tykke tværbjælke, det er den proces, vi kalder for døden. Og her har vi så en kedelig grå-brun farve, det er symbolet på skærsilden. Det er den rigtige ubehagelige zone, vi kan have efter døden. Og her har vi så med rød og orange farve det, Martinus kalder for det inhumane paradis. Dyrene, indianerne, de går jo til de evige jagtmarker. I den nordiske mytologi var det jo også, at vikingerne drømte om, at de kunne fortsætte kampen i Valhall. Hvis man var fredelig og døde af alderdom, så gik man til helvede, som jo altså blev kaldt for Helheim. Så der havde man jo virkelig et inhuman paradis. Så skal jeg lige fortælle, at der sker jo så en meget karakteristisk udvikling herhen af. Det første, det er abemennesket. Det er overgangen fra menneskeabe til abemenneske. Det er dyremennesket. Det lever meget på instinkt, tyngdenergi og følelsesenergi. Det er de 3 uintellektuelle grundenergier. Og herovre ved det fuldkomne menneske, der har vi jo intelligens og intuition, der dominerer. Den anden mennesketype er de mennesker, der lever i naturen i dag. Dem, der lever i regnskoven eller junglen. Det er naturmennesker. Og vi ser så, de har fået lidt mere intelligens end dyremennesket. Det tredje eksempel her, det er det religiøse menneske. Og vi ser straks, at det religiøse menneske har fået udviklet meget følelse. Det gør, at når de kommer ind i den åndelige verden, så kan de opleve meget i det rigtige menneskerige, og de kan arbejde som skytsengel. De kan hjælpe afdøde børn, afdøde venner, og måske kan de hjælpe lidt med til verdensgenløsningen. Hvis der er en forfatter, der skriver en bog om fredsbevægelse, så kan de også nogle gange få en inspiration fra væsener på det åndelige plan, som er i det rigtige menneskerige. Det kan både være afdøde jordmennesker, som er der på rejse, og det kan være hjemmehørende, som er der i spiralkredsløbet. Type nummer 4, det er den moderne materialist. Og vi ser, at den helt store nyhed, det er, at de har fået udviklet meget intelligens. Og tilsvarende, så får dette væsen et længere ophold i visdomsriget, hvor man kan arbejde med design, at man ingeniør og bygmester kan man arbejde med sådanne ting. Hvis man er skakspiller og kemiker og fysiker og matematiker, kan man få løst alle de problemer, man ikke kunne få løst hernede på det fysiske plan. Går vi over til type 5, så er den store nyhed, at nu er der kommet intuition ind i billedet. Den 5. mennesketype er geniet. Og der er altså kommet så meget intuition ind, at det kan få en tilsvarende længere ophold i den guddommelige verden. Og kommer vi til den 6. type, det er blevet meget poludviklet, det er næsten dobbeltpolet, og det har fået meget mere intuition. Og der er en interessant detalje her. Her er intuitionen gået over den lidt tykkere streg, ind til overbevidstheden. Væsenet kan så at sige med intuitionen kigge ind i X2. Martinus ville ikke kunne have lavet analysen over X1, X2, X3, hvis ikke han havde haft intuition. Og vi ser så også ved det dobbeltpolede menneske, at der går intuitionen ind i X2. Og vi ser så helt konsekvent her, hvis vi går, det svarer næsten til symbol 91, hvor vi havde denne sorte trekant her. Det er altså den første sfære, hvor man lever på fysiske forestillinger, og det er det inhumane paradis. Og her ser vi så det, så at sige, det humane paradis. Eller, og vi ser så, hvordan følelsen bliver udviklet, hvordan intelligensen bliver udviklet, hvordan intuitionen bliver udviklet, og vi ser jo, at det er balancen mellem tyngde og følelse, der giver intuitionen. Følelsen skal bruges med fornuft. Følelsen skal intellektualiseres. Men intelligensen skal ikke bruges til mafiavæsen og forbrydervæsen og bankvæsen og militærvæsen.
intelligensen skal humaniseres, så den kan blive brugt til kærlige formål. Og jeg skal lige nævne, Martinus blev jo 90 år, han var kosmisk bevidst, og så er der alligevel en lille smule skærsild. Det kan man så undre sig over. Men Martinus har jo 90 år, vant til at gå på jorden, vant til at gå på gulvet, og har jo på den måde fået nogle fysiske vanefunktioner. Og det skal man også vende sig af med over på det åndelige plan. Det er jo en helt anden verden at gå over i, når man ikke skal bruge hænder og fødder, og der ikke er årstider og døgnets tider. Så det bliver jo altså en helt fantastisk verden at komme til at leve i. Og heroppe, her er det så, at sanserne sløves, og så går man ind i salighedsriget, hvor man kan huske tilbage på tidligere liv. Og så får man lyst til at komme tilbage. Og heroppe ser vi så med den orange farve, at så kommer væsenet ind på det fysiske plan igen. Og jeg synes, det er så dejligt, at Martinus siger, på det åndelige plan skal man ikke noget. Nu skal jeg have morgenmad, nu skal jeg have middagsmad, nu skal jeg købe ind, nu skal jeg gøre det. Jeg tror, I kender det alle sammen. Vi skal hele tiden noget. Og derfor kan det være godt at blive gammel. Og så kan man gradvist vende sig til, at man ikke skal noget. Men synes ikke, det lyder dejligt at komme ind i en verden, hvor man ikke skal noget. Men man skal lige have de her vaner afviklet. Så jeg vil nok sige, at læser man disse analyser af Martinus, så er der altså alt muligt grund til at glæde sig til at dø. Og Martinus mener lige frem, at den åndelige verden, det er vores rigtige verden, det er vores hjemmeverden. Vi er egentlig på udlandstjeneste, udenrigstjeneste, her i den fysiske verden. Og der var også en gang, der holdt et foredrag med den lidt paradoxale titel. De levende er de døde, men de døde er de levende, som jeg netop understreger, at vi er jo på en måde kosmisk døde i den fysiske verden, men vi er jo levende der i den åndelige verden. Jeg kan måske også kort sige, i forbindelse med ugens tema reinkarnation, at jo mere batteriet er afladet, jo længere tid tager det at oplade batteriet. Så det vil jo sige, at hvis man dør som barn og ung, kan man komme hurtigt igen. Der findes et foredrag, hvor Martinus siger, at hvis man bliver dræbt som soldat, kan man komme igen efter 5-6 år. Et andet foredrag, tror jeg, han siger, at man kan komme igen efter 7-8 år. Og et tredje foredrag siger, at man kan højst være 100 år på det åndelige plan. Det er han meget bestemt. Men altså, hvis man har udviklet åndelige evner, så kan I jo godt se, så kan man få et ret langt ophold i den åndelige verden. Så hvis man dør meget gammel og har udviklet følelse, intelligens, intuition, så kan man være lang tid på det åndelige plan, og måske altså helt op til lige så lang tid på det åndelige plan, som man har været på det fysiske plan. Men jeg håber, at I efter denne gennemgang har fået lyst til at dø, og glæder jer til at dø. Og ellers så vil jeg så bare afslutte foredraget med at sige, fortsat god rejse.